Her har vi et Eldon-kort. Og prikkerne, vi ser her, er tørrede antistoffer i krystalform. Nu vil vi gerne kunne bruge vand på hver af dem her, for at opløse den, så blodet ikke skal gøre hele arbejdet. Og det gør vi således. Så. Starter med at tage den her grønne sikkerhedsstut af. Sådan her. Ja. Nu trykker jeg. Så tager vi det ud på antistoffet A. Nu vil Kasper fortælle lidt om vores sikkerhedsprocedure. Nu når vi er færdige, så vil vi lige sikre os, at der ikke er andre, der også får AIDS. Så vi fjerner lige alt det her. Vi kan se her ved Kaspers prøver. Der ved anti-D, der er den grønne, det vil sige, at han er positiv. Og hvis vi kigger op i anti-B, og hvis vi gør sådan her, så kan vi se, at den har en form for hale, altså der er noget bundfald, hvilket vi sådan nogenlunde kan konkludere på, at det vil sige, at han så er type B. Altså B-positiv.